Nu får I nogle opgaver, og så skal I bare lave dem resten af klassen. Resten af timen. Og så vil jeg ikke høre ord fra jer. Jeg vil lidt. Jeg forstår ikke den her opgave. Røven, perker! Hvad der for? Stop og besætte! Du mig ikke. Nej, De kalder mig for Berger hver dag. Hver dag, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. De siger, at jeg skal til hjem til min hjemlande, men jeg er jo født og opvokset i Danmark. De mobber mig hver dag, bare på grund af, at jeg har en anden hudfarve end dem. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Giv der kom nogen, der hjalp mig. Giv der nogen, der kunne lide mig. Valit gik helt i kuldekælderen. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Hans karakter begyndte at synke. Hans gennemsnit faldt drastisk. Da Valit blev voksen, kunne han ikke få et arbejde. Han kunne ikke tjene penge. Hvad skulle han gøre? Kun 24% af indvandrerne føler sig velkommen i Danmark. Hele 48% føler ikke, at danskerne byder dem ordentligt velkommen. Start med dig selv. Giv en hjælpende hånd.